Organisationen af økonomien i en anarkist samfund eller i fasen af revolutionerende overgang til anarki. Væsentlig en social revolution. Organiseringen af økonomien med libertarisk baggrund, orientering og formål og dens udvikling og udfoldelse gør en radikal ændring af det kapitalistiske og statslige system uundværlig. Denne ændring indebærer nødvendigvis at afskaffe og overvinde begge dele og lægge det grundlæggende fundament for den nye økonomi og det anarkistiske samfund eller den demokratiske socialisme på mars mod den Hverken det anarkistiske eller endda det libertariske kommunistiske samfund vil blive realiseret af fortryllelseskunsten hverken på en dag eller på en synkroniseret måde på verdensplan i en given fase af den universelle menneskelige historie. Den sociale revolution vil ikke være samtidig i hvert eneste land i verden på samme tid. Det kan heller ikke være ensartet, baseret på en enkelt type eller et mønster da geografiske, klimatiske, etniske, demografiske forhold, industriel udvikling, naturlig velstand, eksistens eller ej af råvarer, landbrugsmuligheder, miljømæssige forhold, mentalitet og kultur og så videre vil påvirke dens konstruktive varianter, selv under den afgørende indflydelse af saften og den libertariske orientering, hvilket forårsager at de i henhold til dens tæthed og de specifikke karakteristika, ikke kun vises universelt, men også i hvert land korrekt. Systemet og dets nye struktur under mange sider, multiple og pluralistiske profiler og aspekter, på jagt efter en uophørlig forbedring og harmonisk balance men de væsentlige kendetegn ved anarkistisk eller anarkistisk samfund og de praktiske og effektive midler og procedurer til at nå det, skal manifesteres med stærke og klare retningslinjer for at tage fat på virkeligheden og åbne en dyb fure i den med henblik på den frugtbare fremkomst af fri i morgen, startende i dag. Formålet med den nye libertariske økonomi og det anarkistiske samfund skal være frihed og velbefindende for hver eneste person, der komponerer den i et miljø med social lighed og menneskelig solidaritet. For at nå dette mål er statens forsvinden under alle dens former for diktatur, selvom det kaldes midlertidigt, af alle kapitalismens autoritære institutioner uundværlig af privat ejendom af alle former og procedurer til udnyttelse og undertrykkelse af person for person, af sociale klasser, rækker, hierarkier og privilegier, af medarbejderen. Selvom den sociale revolution i et land desværre ikke kan gå i sine tidlige faser ud over bestemte betingelser, der undgåeligt vil påtvinge selve landets egenskaber og de midler, det har på det tidspunkt, det bryder ud eller forekommer, i det mindste i den økonomiske orden, da den globalt betragtede økonomi ikke skabes eller udvikles på et øjeblik, fra det første øjeblik, der præger des frugtbare fodaftryk og dens fast definerede vilje til at opnå fra anarkisternes side, skal bekymringen være at omsætte den maksimale væsentlighed, præstationer og libertariske udvikling til virkelighed. Og mottoet skal være, frihed, brød, tøj, bolig, kultur og rekreation for alle. Fra hver efter hans midler til hver efter hans behov. Det vil være nødvendigt at ødelægge og feje væk alle interne hindringer, overlevelser fra en fortid med autoritarisme og udnyttelse, der er imod den frie organisation af det nye samfund. Og det vil ikke være muligt at stole meget på, at den verdens revolutionære solidaritet støtter den sociale revolution i landet, især hvis den præsenteres med en bestemt anarkistisk dominerende typologi. Al bistand fra de internationalt dominerende blokke vil have tendens til satellitisering. Og det skal også siges, at der i enhver dybtgående revolutionær ændring er en periode med økonomisk stagnation, eksperimentel forsøg, Justering af de mest egnede strukturer til de mål og mål, der forfølges, hvilket sætter den revolutionerende, transformerende strøm og dens værdi på prøve, og kapacitet til gennemførelse og konstruktion, sikrer virksomhedens eksistens og fri funktion. Fra det første øjeblik er det nødvendigt at sikre produktion, levering, ydeevne, produktivitet uden at udnytte den produktive arbejderklasse uden at udtømme den uden at fængsle den i fremmedgørelse af arbejdsstandarder. Den øjeblikkelige triumf for den sociale revolution og dens konsolidering og de fremtidige faser af dens progressive udvikling vil i vid udstrækning afhænge af arbejdernes egen sociale, økonomiske, kulturelle og ideologiske uddannelse af hvad vi kan kalde specifik revolutionær og libertarisk kapacitet, individuelt og globalt. Taget i betragtning. Den væsentlige faktor i den nye orden skal være den frie og selvbevidste person. Ingen type økonomi, der allerede kan se og alt, hvad den kan antage, at det kapitalistiske og statslige system er væsentligt med anarkismen. Vores mål er at leve i frihed og gøre alt muligt, så alle kan nyde det og nyde, under lige betingelser, hvor meget land, natur og folks solidaritetsindsats kan give hver enkelt uden forskel. Bred modtagelse af social anarkisme. Af samme grunde er vores opfattelse af integreret socialisme, af demokratisk socialisme bred og ikke udtømmende, Hverken ensidig eller ensartet i dens muligheder og metoder til praktisk anvendelse. Andre former for social organisation, hvad enten det er gensidigt, kollektivistisk, kooperativt osv., forudsat at alle rødder for udnyttelse er udelukket fra dem. Friheden til at eksperimentere med økonomiske modaliteter der er mest retfærdige og tilstrækkelige til at tilfredsstille menneskelige behov og forsikre folk om maksimal frihed og størst velbefindende, burde have en åben vej i det anarkistiske samfund og naturligvis forsøge at få dem til at gå fælles koncert med samme eksistensen af helheden og det generelle system baseret på den føderative sammenslutning af frie producenter og solidaritetsforbrugere. Frihed til eksperimentering eksperimentering og samme eksistens mellem socialisering, gensidig, anarkist, brudhånd, anarkiske kollektivister, anarkister, bakuninær, mella, libertarisk kommunistisk eller anarkisk kommunisme, anarkister, kropogin kooperativister, ikke kommercialiseret, og så videre på den lokale, amtslige, regionale eller nationale skala, kan det være muligt inden for det libertariske system at beskytte det i det væsentlige antautoritære anarkiske princip, grundlæggende autonomt og føderalistisk. Og især hvis det forstås, som det er logisk libertariansk, at menneskelig udvikling og sociale former ikke stagnerer, og at ingen økonomisk struktur kunne betragtes som endelig og uforanderlig for altid at skabe mere frihed, mere velbefindende, mere overflod af alt, større perfektion og de mest optimale betingelser for den fulde udvikling af individet, den sociale gruppe, den menneskelige gruppe, sådan skal orienteringen og formålet med det anarkistiske samfund, af libertarians Social og Økonomisk Organisation. Libertarianske Sociale og Økonomiske Skitser Økonomien kan ikke udvikle sig uden en social base, og hvor mennesket eller gruppen eksisterer, opstår samfundet fra den samme samme eksistens. Behov præsenteres med deres uappellerbare krav, selv ved den samme enkle og naturlige biologiske orden og manifesterer sig i det generelle plan, overskrider det kollektive sæt får folk til at se sig selv i pligt til at søge en orden eller et reguleringsprincip, at gøre i det mindste kompatibel med selve menneskelige samme hvad enten det er baseret på en frit accepteret og bevidst godkendt aftale eller kontrakt, frivilligt anvendt. I den anarkistiske opfattelse, i det mindste i den, der indrømmer organiseringsbasen ved fri pagt, er den libertariske kommunisme det system eller den strukturelle mekanisme, der gør samfundets dannelse og udvikling mere levedygtig, baseret på kritiske postulater fortolket med klar realisme uden mystificering? Er betydningen og indholdet af disse grundlaget for det nye samfund, den frie kommune, hjørnestenen eller den levende celle i den nye libertarianske sociale organisation, for os er, for uden individet, gruppen, kollektiviteten, foreningen den frie kommune. Den frie kommune, der udgøres af hver enkelt af borgerne, kan fungere som generelt social koordination i det ganske enkelt administrative aspekt, ikke af magt eller politisk institution, men af social service på det lokale territoriale niveau. Deres funktioner skal være i overensstemmelse med de beslutninger og beslutninger, som de kommunale frie forsamlinger selv har truffet med gensidig konsensus. Fra den kommunale organisation skal alt autoritarisme og alt byråkrati forvises. Amts. Regionale og nationale forbund af frie kommuner kan være konstitueret på det generelle niveau i et land eller i en bestemt geografisk og etnisk zone og konfødereret internationalt. Kommunen må ikke i sig selv koncentrere sig om politisk magt og mindre militær magt, som overhovedet skal forsvinde. Ikke engang revolutionær magt. Af politisk magt skal afskaffes, og ingen må udøve den. Der skal heller ikke være økonomisk ejendomsret i kommunen, som gør det geografiske og historiske betegnelse til et lukket bevarelsesområde eller en fiefdom. En hver kommune skal være åben for solidaritet, praktisere den og modtage den, baseret på princippet om, at al naturlig eller skabt eller fremstillet velstand, alle produkter, Værktøjer eller materielle goder er fælles over og forbliver til rådighed for alle, et et dens brugsret reguleres, efter de kollektive regler frit og frivilligt etableret, er den revolutionære union og dens funktioner. Den organisme, der bedst kan sikre arbejdets organisering og dens funktion i det socialistiske-socialistiske samfund, er den revolutionære syndikalistiske fagforening der består af frie arbejdere fra industrien, markerne, miner, laboratorier og centre, forskning og søgning, de med tekniske specialiteter, fagforeningerne, grupperet efter branche og industri, i lokale, amtslige, regionale, nationale og internationale forbund, og styrer direkte under deres ansvarlige kontrolfabrikker og værksteder, marker, miner, Løst både havne, videnskabelige og teknologiske institutter, de er organer, der er i stand til at sikre produktionen af alle artikler og ting, der er vigtige for samfundet og dets komponenter i henhold til behovene at de gør sig følte og præsenterer sig selv og forfølger målet om at skabe overflodet med hver enkelt bidrag til den fælles indsats i henhold til deres styrker og kapacitet og uden udnyttelse af nogen eller noget privilegium. Alle materielle, økonomiske og tekniske ressourcer, fremstillede artikler, landbrug, husdyr, fiskerivarer og så videre skal betragtes og stilles til rådighed for fælles gennem passende og mest egnede agenturer til distribution, udveksling og den mest retfærdige fordeling. Forbundene af fagforeninger kan dannes af kategorier af produktion, hvad enten det er industri, bonde og så videre eller offentlige tjenester, posttjenester, kommunikation, transport og andre. Den sociale revolution med bourgeoisiets forsvinden og de kapitalistiske og autoritære strukturer, bliver nødt til at etablere en ny økonomisk orden, der nødvendigvis vil indebære andre arbejdsmetoder, produktionsændringer, professionelle omvendelser, forskellige produktionsspecialiteter. Hverken fagforeninger efter erhverv eller industri skal have politisk magt eller ejendom af fabrik, maskiner eller fremstillede produkter. Korporatistisk ejendomsret må heller ikke få råd i det anarkistiske samfund. Selvledelse skal baseres på at sikre den bedste og mest rationelle organisering af arbejdet og produktionsfunktionen, styret af en høj følelse af bevidst og frivilligt individuelt og professionelt ansvar. Selvledelsesudvalgene eller kommissionerne fra fabrikken, virksomheden, Værkstedet eller det producerende samfund udnævnes direkte af det personale, der er ansat i dem, der er genstand for periodisk fornyelse og kan tilbagekaldes. Byråkrati skal forvises fra udvalg over overalt. Det samme tekniske eller specialiserede personale bør under ingen omstændigheder have status som kommando. Vi udtrykker os imod at indrømme princippet om al magt til fagforeningerne så som at tildele det retningskommando til enhver teknisk eller specialiseret person, der er ansvarligt ansvarlig for et job, der skal betragte andre arbejdere på lige fod moralsk og effektiv, producenter, der samarbejder om en fælles virksomhedsarbejde til gavn for almenheden, distribution og forbrug. Formålet med den sociale organisation, som vi forsvarer og fortaler, bør ikke være den industrielle eller kommercielle fordel eller fortjeneste, manipuleret eller monopoliseret af nogen gruppe, klan, enhed eller organ, men det fælles gode inden for federationen eller sammenslutningen af kommuner fri og solidarisk. På den anden side forstår vi, at de økonomiske former og mekanismer i det anarkistiske samfund ikke bør indlejres i en stiv rustning. I et monolitisk regime og urokkelige strukturer, under overholdelse af det grundlæggende princip om ikke udnyttelse af samfund af rigdom, varer, jord, maskiner og produkter, skal alt gøres tilgængeligt og individuelt og fælles forbrug og anvendelse. Og således vil frihed, brød, kultur og uafhængighed inden for union og solidaritet blive bedre garanteret og sikret for alle. Den generelle koordinerede og detaljdistribution af landbrugs- og fremstillede produkter kan sikres af forbrugersammenslutninger eller forbund baseret på forsyningsoplag og engrosforsyning, hvor produktionsforeningerne og samfundene kan levere og deponere produkterne, og gennem forbrugerkooperativer og butikker eller centre, der er kvalificeret til detaljdistribution, undtaget fra alkommercialisme revolutionens organismer, kollektiviteterne, produktionskollektiverne, og endda de blandede produktions- og forbrugsgrupper, især i landbrug, landdistrikter og bondemiljøer, kan også være en vigtig faktor mellem det egnede og effektive middel til bosættelse og udvikling af den nye økonomi, som vitale organismer fungerer på princippet om frit samarbejde i den nye solidaritetsøkonomi uden kommersialisme eller tilslutning. Som et praktisk og effektivt udtryk for den levende kollektivistisk-kommunistiske, anarkistiske, erkendelse, kan den af den libertariske type kollektiviteter tilbydes under den spanske revolution i en given situation med transcendental historisk realisme der manifesterer sig som effektive organismer til at sikre et folks økonomiske udvikling frem for alt og arbejde sammen med fagforeningerne og andre kommunale organisationer, komplementære til hinanden, og tage sig af hinanden i deres definerede sfære og respektive karakteristika, de økonomiske og sociale behov og funktioner, der er forbundet med samfundet eller samfundet. Sociale og økonomiske råd Blandt de supplerende organisationer er nytte ved hjælp af rådgivning, information og statistik, teknisk vejledning, søgning efter mere perfekte organisatoriske modaliteter, lokal og generel koordination, praktiske lektioner afledt af de samme forskellige oplevelser sammenlignet med produktion og forbrug. Udnyttelse og undersøgelse af mulighederne for økonomisk udvikling og udnyttelse af ny velstand til fælles, kan der være lokale, amtslige og regionale økonomiske råd, der fører til Generalrådet for den føderale nationale økonomi. Disse økonomiske råd bør ikke have nogen udøvende magt, men blot en rådgivende og rådgivende mission. De kan dannes af delegerede udpeget af kommunen fagforeningerne, kollektiverne, kooperativerne og forbrugsændrene, de tekniske og kulturelle organisationer. Formålet med den sociale organisation, som vi forsvarer og fortaler, bør ikke være industriel eller kommersiel fortjeneste eller fortjeneste, manipuleret eller monopoliseret af nogen gruppe, klan, enhed eller organ, men det fælles gode. Medlemmerne af disse råd, som endda kunne kaldes sociale og økonomiske råd, udnævnes af de respektive organer og delegeres til dem på et fornyeligt og tilbagekaldeligt midlertidigt grundlag. Under hensyntagen til de væsentlige, materielle, produktive, relaterede, kulturelle og kunstneriske behov og så videre blandt de sociale og økonomiske råd, der kunne dannes, er der mad, bolig, beklædning, landbrugs- og husdyrproduktion og skovbrug, minedrift, fiskeri, transport, kommunikation, grafisk kunst, presse og bøger, metalindustrien og stålindustrien, vand, elektricitet og drivkraft, den er den kemiske industri, den for glas- og keramikgrenen, den for tegrenen, den for byggeri, den for sundhed, den for kultur, kunst og rekreation, for videnskab. Forskning og teknikker, den forlægger, kreditter og udvekslinger, udenlandske forbindelser, import og eksport, som gennem deres lokale, kommunale, fagforenings, kollektivitets, kooperativer og autonome grupper uden nogen centralisme fra bund til top vil være sammenflettet i et generelt råd for koordinering og solidaritet af autonome enheder og organer uden udøvende beføjelser. Navnene på de forskellige råd, som vi opregner, kan være forskellige fra dem, vi giver, koblingerne har mere eller mindre bredde, afgrænsningerne efter specialitets eller gren er mere varierede eller syntetiske end de angivne og de vil altid blive vedtaget i fællesskab mellem de interesserede parter direkte uden nogen pålæggelse. Generelle overvejelser. Når vi tegner eller skitserer disse modaliteter eller formler, gør vi det med den største bekymring for at undgå autoritære påvirkninger og erindringer, centraliserer. Absorber og monopoliserer tendenser i det libertariske anarkistiske eller kommunistiske samfund og med ønsket om at give frihed, autonomi, levende, strukturelt, funktionelt, praktisk indholder og stimulator for større fremskridt og forbedring af opstigningen. Vi baserer den transformative og kreative sociale dynamiske energi hos mand og kvinde, naturligvis i deres egen samvittighed som et integreret væsen i sig selv, individuelt og som en autonom enhed frivilligt associeret med samfundet som helhed. Hvis i forskellige stadier af transformationen og hen imod kommunismens fulde realisering, mens industrielle og landbrugsudvikling af forskellige grunde ikke har noget tilstrækkelig grad til at skabe overflodet og gratis individuel erhvervelse uden hamstring eller misbrug af alle slags produkter. Det anses for, at en regulering af distribution og forbrug inden for systemet med anvendt socialisering, kollektivisme eller begyndende kommunisme ikke var afgørende, den skulle være den mest rationelle og retfærdige. Vi er af samme opfattelse, hvis det overvejes, om det er hensigtsmæssigt eller nyttigt ved et daglønningssystem at tilbyde indkøbsfaciliteter. Vi er imod ham, fordi vi frygter, at daglønningen, hvis den ikke er lige, og alligevel så dødeligt ville falde i uretfærdighed, ville vække egoisme og glæde, og i det lange løb ville genoplive uligheder. Eksistensen af penge, der allerede er meget kontroversielle inden for den libertariske sociologi, er heller ikke tilrådelig efter vores mening. Og hvis der oprettes et monetært tegn, der er baseret på obligationer eller kuponger, skal det ikke centraliseres i et banktypeorgan, men snarere, når disse kuponger eller valutaobligationer udstedes af kommunerne, internt og generelt, skal de besidde indkøb og udskiftelig værdi i dem alle. Akkumulering af værdier af monetært tegn i arter eller produkter, akkumulering af enhver art fra en kommunes side af et magtfuldt, vigtigere eller mere velstående samfund eller firma, i en mere udviklet region er på samme måde som centralisering og monopol skal undgås og bekæmpes. Hvis en generel økonomisk plan bliver nødvendig for at etablere, vil det være nødvendigt at sikre, at de bidragsgivende parter eller enheder eller hvis hjælp og ressourcer kræves eller kan blive berørt, ikke ofres og accepterer det tidligere. For hvis den generelle vilje pålægges og manifesteres med almægtigheden af en effektiv og ubestridelig magt, ville risikoen for undertrykkelse eller uretfærdighed blive frembragt, og oprør ville fremstå som en uundgåelig defensiv reaktion. Samfundet skal være som en levende organisme, hvor alle celler eller grupperinger af dem, alle organer, udfører deres funktion for at sikre liv og sundhed med den forskel at inden for den sociale organisme er mennesker og manifesterer sig selvstændigt og bidrager med sit eget individualitet til at berige og vitalisere den og med sin intelligens, fornuft og viden, at give den bevidsthed, humanisme, harmonisk udvikling, kreativ og opadgående drivkraft. Formålet med den sociale organisation, som vi forsvarer og fortaler, bør ikke være industriel eller kommersiel for tjeneste eller for tjeneste, manipuleret eller monopoliseret af nogen gruppe, klan, enhed eller organ, men det fælles gode. Langt fra os er foregivelsen, som ville være nytteløs, at definere i uforanderlige retningslinjer, ikke engang i store træk og meget mindre i detaljer, de sociale, etiske og økonomiske baser for anarkismen. Vi bruger ikke det politiske ord af samme grund på grund af den samme forvirring, som det egner sig til, som demokrati egner sig til. Historiens udvikling vil vi, at langt fra at følge en kontinuerlig stigende linje, snarere det bølgende spor og er fuld af modsætninger, og det er gennem dem, at de nye sociale og økonomiske former og udviklingen er bevidsthed og bevidsthed i sig selv. Menneskelig etik, er overvundet og giver plads til nye former, strukturer og bevidsthed om menneskelig etik, overvindes og giver plads til nye former, strukturer og forestillinger, som også har en kortvarig eksistens, i en evig fornyelse af det sociale liv og des former, permanent kreativ dynamik i det nye, der præger des modulering og des aftryk på realiteterne i hver gang, i hver by og i verden. Det er selve dialektikken i livet, der skaber de bakterier, der giver fremdrift til fremskridt, der passerer gennem hjernen, samvittigheden og viljen hos hver person og former nye kortvarige virkeligheder i former. Da vi er opmærksomme på dette som anarkister, der kæmper for alle de dristige progressive realiserere, holder den revolutionære ånd i live og aktiv. Lægger vi ikke forhindringer eller begrænsninger for opbygningen af en fri i morgen i en kontinuerlig udviklingsproces? og vi begrænser os til disse noter omkring temaet lærorganisering organisering af økonomien i et anarkistisk samfund eller under det revolutionære overgangsstadium mod anarki uden nogen udtømmende påstand og som et bidrag til den fælles tanke og indhold i bidragene til den libertarianske doktrin uden noget krav om originalitet.